klammeste fyr. Og han blev bare ved med sådan at tale til mig med hans ølånd inde i mit hoved. Ja, og så skulle han lige sådan, at jeg også lige sige det her til dig. Hallo? Malene? Kan du høre mig? Hallo? Hvad er du? Hva? Skrid med dig! Skrid! Du vil gerne slås, hva? Ja, så kom han. Slå mig lige her! Kom så! Kom, slå mig! Slå mig! Slå mig! Så slå du ikke med den lille fucking træforklov! Hva? Du er ikke en skid! Det kan jeg ikke. Jo, hvis du vidste, hvad jeg var i min led, så vil du ikke sige sådan. Det jeg kan fortælle dig, du skal bare fucking lade mig dø. Færdig! Eller I går der skrevet, hun er på et center med mine børn. Det har bare været så meget under pres. Nu har jeg mistet af min familie. Og venner. Alle ligeglade med mig. Og hvorfor kan du ikke bare lade mig dø, mand? Du render rundt med en latterlig maske og et fucking boldtræ som døden selv, og så kan du ikke engang lade mig dø. Fanden er der galt med dig, mand? Der er ikke noget galt med mig. Det er der sgu, mand. Det er sgu da fucking sygt at rende rundt og skræmme folk i en kælder. Det er det ikke. Det er det ikke. Du er ikke en rigtig mand. Du er så ussel lille barn, der går og gemmer sig bag en fucking maske. Hvis jeg bad dig om at slå mig ihjel, vil du så gøre det? Nej, det tør du ikke. Du har ikke nosserne. Gud jo. Vil du gerne dø? Ja, for helvede! Godt. Godt så. Du tør ikke. Hvad er det, vi gør? Du har det ikke i dig. Det tror du ikke? Nej, det har du ikke. Du tror, du kan. Du kan ikke. Woohoo! Har ikke det, der skal til. Du er ikke en mand. Kom. Så. Kom. Jeg tæller til tre. Du fucking lover mig at ramme præcist og hårdt. Skal du fucking lover mig? Okay. En. To. Vent lige. Hvad? Jeg skal videre. Hvor har du tænkt dig at ramme helt præcis? Jeg tænker mig at slå dig hårdt lige i hovedet. Hvad hvis jeg ikke dør af det?
så slår der lidt mere, indtil du ikke mærker mere. Okay? En. Vent lige, tror jeg kommer til at bløde meget. Jeg ved det ikke. Det bliver svært at genkende, men du mærker ikke noget. Det lover jeg. Det er godt. Så kom. Det gør vi. Gå. Vi gør det nu. Kom. Giv mig lige min maske. Jeg skynder, skynder. Nu gør du! Stop! Hvad er der nu med? Jeg vil gerne lige have en cigaret først. Jeg har været i cirkus med min mormor og morfar, og jeg skulle tisse rigtig meget. Og så, da jeg kom hjem og sad på badeværelset, så jeg min far. Han lå i badekarret og taget sit eget liv. Det er det mest skræmmende, jeg nogensinde har set. Jeg blev mobbet i folkeskolen og i gymnasiet, jeg blev også slået, og så fandt jeg på det her dræberklovn. Hvor skal du hen? Hjem. Yeah.